Den her video, det er del 2, altså fortsættelsen på min seneste video. Så hvis du ikke har set del 1 endnu, så klik lige her på kortene, og så kan du se del 1. Men hvis du har set del 1, så velkommen til del 2, og nyd showet. Hvad så sammen? Mit navn er Jeppe, og i dag er jeg sammen med alle de her gutter her. Yeah! Og vi har Benjamin. Hey! Elias Rune. Hey! Og Jonas Drøger. Hey! Så har vi Oscar Hole. Hey! Mads Gottlieb. Tobias Møller. Det vi skal lave i dag, vi skal smøre en hel masse sandwiches og toast med noget smør, løbosteg og syltetøj. Og det der er hele delen med det her video her, det er, at jeg tager den hættetrøje på, tager min arme om bag min ryg, og så skal, lige præcis, så skal Oscar være min arme. Han kan ikke se en skid, fordi han er inde bag hættetrøjen. Og så skal jeg så guide ham til, hvordan fanden vi får smurt den her sandwich her. Jeg skal nu være Oscars arme. Ja. Er du klar, Oscar? Jeg er fuldstændig klar. Let's go! Velkommen til. Jeg har lidt knas med stemmen, som I kan høre. Det vi skal starte med i dag, det er, at vi skal lave en syltetøjsmad. Så vi skal have en tallerken. Og den ligger der foran os. Perfekt. Så skal vi bruge et brød. Og til det, der tager vi bare lige et lille bitte stykke, hvis bare jeg et stykke. Sådan der, rigtig godt. Ja, det der. Vi gider nemlig ikke have det der ligger yderst. Det er lidt tørt nogle gange. Vi lægger det. Ja, nu er det andet væk. Perfekt. Nu har vi vores brød. Det vi så skal på, det smør. Og det vi gør, det er, at vi rækker ud til venstre her og tager smøren, når den anden er god. Ja, præcis. Og hvis der står i solen, det kan blive lidt blød i det, men det har den heldigvis ikke i dag. Så vi åbner smøren. Ja, vi åbner smøren. Perfekt. Ej, og så er der kniv. Det er der kniv. Og den skal man passe rigtig godt på med kniven jo, når man smører. Ja, og man skal holde den i et vis, ja, rigtig meget. Vi er så glade på smør i dag, kan jeg godt mærke. Det er meget smør. Det er, vi har nok smør. Vi skal på brødet nu, så vi går bare in action her. Jamen, hvor bliver det godt. Ej, jeg glæder mig allerede til at spise det her. Det bliver lækkert. Don't try this at home. Diabetes is incoming. Så har vi smør på. Perfekt. Så lægger vi kniven. Du stikker den i øjet på os selv. Det er meget vigtigt, men ikke lige gør det. Så skal vi ud til venstre. Det er ikke venstre. Er det venstre? Det er venstre. Vi skal ud til højre, fordi der er faktisk en rigtig god marmelade, vi skal på her. Og den, ja, den er der. Ej, jeg skal lige række mig her. Ej, hvor det klør i mit øje. Lige pludselig. Ej, hvor det godt. Så skal vi simpelthen til at have noget syltetøj på her. Og vi tager vores brød, og så kører vi simpelthen bare. Yes. Det lyder kraftigt. Og så, hvorfor er det forfærdeligt? Så rører vi lidt rundt i det med vores hænder. Ja, vi danser lidt med det her. Ja, vi tør faktisk. Og nu skal vi til at smage, kan jeg godt fornemme. Det er jo der, hvor vi okay, vi spiser bare her. Ej, hvor er det klamt. Det er super lækkert. Ej. Okay, Benjamin er nu hovedpersonen, ja. Og Frøger og Elias er nu hans hænder. Jeps. Hej. I dag, der skal vi lave en syltetøjsmad. Det er i dag Benjamins madshow på Jeppe Øllegaards kanal. Vi skal starte med at have vores tallerken hernede til højre. Det er fornemt. Den stiller vi her i midten. Yes, så har I set den. Vi stiller den på bordet. Sådan. Ud til venstre ligger vores brød. Ved, yes, det, vi skal lige lidt herover for at kunne nå det. Sådan. Tager vi det op her. Vi skal bare have et stykke. Nu er vi kommet til at tage for mange. Vi skal have et stykke, der ligger fire på tallerkenen. Det er jeg ikke helt opmærksom på. Jeg har lige fået de her arme for nylig. Vi har seks brød på tallerkenen. Vi skal kun have et. Kom så. Yes. Okay, sådan. Nu skal vi have smør på. Den ligger ud til vores venstre. Sådan. Ja, vi skal lige have bordet lidt tættere. Dab. Sådan. Vi skal åbne smøren. Nå, vi skal åbne smøren. Vi åbner smøren. Sådan. Så. Det er økologisk smør. Vi skal tage vores kniv ned til højre her. Lidt længere tilbage har vi. Tilbage. Sådan. Der har vi vores kniv. Og så smører vi ellers bare ud på ved. Skills. Og igen. Sådan. Hey, du kan, så tager vi smør på. Lidt tilbage. Yes, lidt tilbage. Lidt til højre. Lidt til, yes, der er den. Jeg skal bruge fingrene nogle gange, det kan jeg godt lide. Sådan, det er perfekt. Åh, det er smooth. Og ned på vores brød. Bum, lidt til venstre. Sådan. Lidt ned. Yes, og så smører vi tilbage og til venstre sådan der, og vi vender kniven, hvor smøren faktisk er. Sådan. Lidt frem også. Sådan der. Yes, det er.
okay. Undskyld, nogle gange der kan jeg lige afreagere lidt. Vi skal have noget syltetøj på, den ligger foran os her. Ui, lidt længere frem. Sådan. Ja, yep, sådan der. Så skal vi have skruet låget af. Med, eller vi skal skrue låget med vores venstre hånd op. Sådan. Og vi skruer. Yes. Sådan, sådan der, perfekt. Og vi trykker ellers til venstre. Ja, til venstre. Med, sådan der, og lidt til højre med syltetøjen. Stop, tallerkenen. Nogle gange så skrammer jeg mig selv lidt. Vi trykker med højre hånd på syltetøjen. Perfekt, lidt hårdere med tallerkenen. Ah, til syltetøjen, lidt frem med syltetøjen. Ah, tilbage med tallerkenen. Ah, tilbage med tallerkenen. Vi skal have tallerkenen tilbage. Vi skal. Sådan, vi bytter lige hånd. Nogle gange er motorisk udfordret med højre. Og vi trykker. Ah, sådan, op med ned med tallerkenen på bordet. Vi kan jo stille den på bordet. Sådan, og så trykker vi syltetøjen ud. Sådan, og vi trykker syltetøjen nu. Sådan, lidt til højre. Du kan spille til højre, til højre, til højre, til højre. Sådan. Skal du lige ret pikket eller noget? Så jo, jeg har det klør på venstre kind. For helvede, hvor det går. Mm, til højre. Sådan. Ej, vi viser det lige til kameraet. Yes, sådan. Og vi smager hermed vores mad. Haps, vi skal smage det. Ah, undskyld, jeg har lidt svært nogle gange. Vi skal smage maden. Yes. Vi bliver våde nu. Ah. Mmm. Oj. Ah, smager godt. Ej, jeg skal ikke have mere. Jo, jeg vil gerne mere åbenbart. Mmm. Mmm. Ah, hvor smager godt. Men, giv mig på det her. Og nu er det simpelthen Tobias' og Mads' tur. Tobias skal være hovedperson, og Mads skal være armene. Så I ser mine hænder, de er blevet ved at bruge den. Det er simpelthen, jeg har festet mig selv hele dagen med de her hænder. Så de er blevet pisse i klam, og de lugter lidt af lort. Før vi går i gang, kunne jeg egentlig godt bruge en spiller. Så jeg tror lige... Jeg troede ikke, du ville gøre det. Ej, nu kan jeg, det kan jeg ikke. Mine hænder, de skal have fat i en... noget, der er lige herovre til højre. Det hedder en tallerken. Den tager vi lige der. Ja, yeah, sådan. Så jeg krammer mig selv i hovedet, når jeg tager en tallerken. Det gjorde ret vas. Ja, vi tager en 5 stykker i dag. Jeg er sulten. Vi skal lige have skubbet de andre væk. Jeg vil rigtig gerne have noget leverpostej på. Den er helt over til venstre. God gang med leverpostej. Sådan, det er godt rundt over det hele. Og så synes jeg, jeg lægger kniven. Ja, den er rigtig god, den mad der. Der kunne faktisk ikke komme så meget mere på. Jeg skal have fat i noget marmelade. Og den står helt, ja, lige der. Jeg kan simpelthen ikke nå den. Jeg kan godt, ja! Det er super flot, altså. Du skal lige have lovet det. Det gør vi. Vi sprøjter. Ja, yeah, vi ramte rigtig godt det. Og så tænker jeg bare, at vi... Ah. Jeg elsker marmelade. Jeg har lidt på næsen. Jeg har lidt op i næsen, faktisk. Ja. Og jeg kom lige til at ramme min næse. Ja. Jeg tror ikke, jeg rigtig spiste mere. Hov, jeg ramte min øje. Ej, jeg ramte min øje. Jeg vil sige tak for i dag. Jeg skal lige have en på kæmpe lige igen der. Stille op. Ja, sådan der. Ja, og igen. I to, I er det vildeste hold. I fucking hader hinanden. Det er så fedt. Fuck, det er så fucking fedt. Jeg hader ham ikke. Jeg hader ikke Tobi. Alle de her drenge bag ved mig her, de er alle sammen YouTubere. Der vil være et link nede i beskrivelsen til deres YouTube-kanal. Gå lige og tjek dem ud. Hvis du synes, at den her video var pissegrineren, så giv den et kæmpe fedt like. Det vil jeg sætte super meget pris på. Skriv ned i kommentarfeltet, hvem du synes, der var det bedste hold til at smøre en mad. Yeah!